Vi vil lave sådan en bedste veninde-tag. Yes. Fordi vi er jo bedste veninder. Ja. Skal vi ikke bare komme i gang? Okay. Jo. 1. Hvor mødte vi hinanden? Ja, det er faktisk sådan... Det var fordi, at jeg flyttede herover til. På min vej, sådan der omkring. Og så var der nogen, der sagde, at der var en pige på min alder her. Og så gik jeg så over og bankede på døren. Og spurgte, om hun kunne lege. Ja. Og så kom jeg så på en sværelse og havde givet hende en lille tegning og sådan noget. Og så... på den dag, så er vi bare sådan... så er det bare klinet. Ja. Ja. Hvor lang tid har vi kendt hinanden? Det er jo... Hvornår? 13? Nej, 8 år. 8 år. 8 år. Det er fordi, jeg kom til at tænke på 13. Ja, 8 år har vi kendt hinanden. Så det er ret lang tid, faktisk. Ja. Hvad er det bedste ved hinanden? Det bedste ved dig er nok, at du hele tiden er glad. Du griner altså over ingenting. Vores humor. Vi er altid glade. Hvad er det bedste med mig? Din humor og din sådan... Skå på ud, du er sådan altid bare lige til. Så let at være sammen. Hvad er det værste ved hinanden? Du prutter. Det gør du også. Og så fanger hun den, og så der hun i hovedet på en. Ja, det er det samme med dig. Og så er vi også ret stedige begge to. Ja. Altså da vi var små, så skændte vi ret meget og sådan låste hinanden ude. Og hive hinanden i håret og alt muligt voldsomt. Men nu skændes vi aldrig mere, faktisk. Ja. 13? Nej. Hvad så det? Nå, blev I tit uvenner? Ja, det har vi så lige svaret på. Ja. Det gør vi ikke. Okay. Hvorfor er I blevet bedste veninder? Fordi at det var sådan siden det klingede bare. Vi var så sådan. Vi var bare sådan, jeg tror vi er bare sådan har det sjovt i hinandens selskab. Altså der er ikke sådan der er ikke sådan noget fnider og sådan noget. Det er måske også noget at gøre med at vi ikke går i samme klasse og sådan noget, men det er ret dejligt. En ting I elsker ved hinanden. Det er svært. Jeg elsker ved dig, at du er aldrig sur. Du er altid sådan, lige når man kommer, du griner alt. Du griner alt. Det er seriøst alt, hvad man siger, det var sådan helt vildt sjovt. Og så får du egentlig rigtig godt humør, fordi du griner hele tiden. Ja. Det er svært. Du kan få mig op, når jeg føler mig nede. Nej. Du kan få mig op, når jeg føler mig nede. Nej. Ja, du har ikke noget at sige om mig. Fint. Jo. Ej, jo. Men det er lidt det samme. Det der med, at bare sådan... Jeg er bare altid glad. Ja. Glad. Vi er bare glade mennesker. Glade typer. Okay. Har I lugtet til hinandens brutter? Det har vi vist også svaret på før. Men ja, det har vi. Ja, det har vi. Og piger kan altså også godt prutte. Ja. Det gør alle mennesker. Altså, det er jo på noget normalt. Det er lige så normalt som at... Man går på toilettet hver dag. Nej, Emma, nu synes jeg lidt forkert drejning, men okay. Det underligste, vi har gjort sammen. Hold vi har gjort mange underlige ting. Ej, vi har lavet alt for mange underlige ting. Det er sindssygt. Hvis vi nu skulle komme med en af dem. Der er ikke noget, der er underligst, tror jeg. Nej, men der er noget, der er underligt. Ja, det er der meget, der er. Altså, vi har på et tidspunkt været nede ved mig, hvor vi badede nøgen. Ja, vi har både Vi gik ned i vandet, og så tog vi tøjet af. Det var da vi var mindre, ikke? Ja, det er noget. Og så... Og det var sådan ret offentligt alligevel. Ja. Og vi har også... Og så lavede vi sådan en delfin, hvor vi ligesom tager numsen i vejret og hovedet, når vi var sådan en. Ja. Op mod folk, der sad op. Ja, altså vi har også lavet sådan noget post, hvor der bare var sådan nogle vildt grimme tegninger. Så vi bare satte i alle postkasser og lavede alle mulige små skøre hilsner. Og vi har også på et tidspunkt lavet som om, at vi har ligesom tegnet sådan nogle rigtig grimme tegninger. Og så gik vi sådan ud på vejen og solgte dem til gamle damer, fordi gamle damer ville jo være søde mod os. Og så tjente vi så penge for dem også. Ja, så har vi bare lavet som om, vi bare var sådan her søde og søde. Jeg havde gjort vildt meget ud af den tegning, som bare lige har stået klasket sammen. Ja, og taget her sådan nuttet tøj på og sådan noget. Okay, det sidste. Beskriv hinanden med 3 ord. Sjov. Underlig.
Sjov, underlig og... Ja, du fortsætter bare lige, hvad du synes om mig. Okay, jeg synes, du er komisk. Og så er du vildt pæn. Tak, lige meget. Og så er du også rigtig sød. Okay. Simpelthen. Og jeg giver dig underlig. Og hvad var den anden? Jamen tak. Sjov, underlig. Nej, det er svært kun med 3 ord, ikke? Fordi så var der også sød Kom nu og bare pæn og videre. dejlig. Ja, jeg har 1 ord. Fantastisk. Nej, du er unik og ubeskrivelig og komisk. Det er det, du er. Ja, okay, nu er jeg slå, men altså. Okay. Ja, det var Det var det, det. vi havde. Og til jer. det var bare sådan, vi synes, du Håber, keder at- lidt. Ja. Ej, vi håber, at det ikke var helt forfærdeligt. Ja. Hej!